Hej alle sammen, velkommen til en YouTube-video. I dag, det her det er et forladt hus. Det er fucking nice, prøv at se. Føj. Hvad er det? Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en lyd? Hvad fuck er det for en lyd? Fuck. What the fuck? Se, det er sygt stille. What the? What the fuck? Fuck, løb. Løb. Fuck. Oh, fuck. Jeg skal aldrig det igen.